jeg aner ikke, hvordan det skal blive det samme igen. Måske kunne man hjernevaske dem. Ja, selvfølgelig! Hvordan man hjernevasker børn? Hvad har du gjort? Jeg fulgte alle rådene på nettet. Det er åbenbart ulovligt at ændre børns hjerner ved hjælp af koldkrigs-CIA-teknikker. Det er bureaukratisk galskab. Det næste bliver vel, at jeg skal betale for tilladelse til at fiske. Far, du skal vel have tilladelse til. Verden er lave, når en ydmyg skatteborger som mig ikke engang kan få lov til at brødføde sig selv og sin familie ved at køle lidt dynamit i en dam. Hør, hvis du vil slutte fred med dem, så hold det afslappet og gå ikke for vidt, okay? Vær ung med de unge, ikke? Altså farv mit hår i regnbuefarver og klemmer som en skovarbejder og lever avocado og arve en verden i ruiner. Ja, jeg mente måske mere sådan, at du kunne prikke til dem, eller skaffe dem flere følgere, eller skrive et lille besked på deres væg. Ja, det lyder nemt nok. Lad os lege en leg. Prik. Prik. Jeg har lige skaffet jer flere følgere. Hallo! Hvordan gør det? Hej. Du! Far, jeg beder dig. Stop. Jeg ved, at jeg ikke egner mig til fængsel. Der var nogle rigtig hårde bananer derinde. Og vi fik ikke engang kaffe eller juice til. Men hvorfor du ikke været sød mod de børn og give dem legetøj eller sådan noget? Ah, der. De vil elske min gamle tykke dukke. Sådan laver de mig ikke længere. Endnu bedre. Min ægte rumpistol. Og der er stadig tørt krudt i den. Åh, og mit lille atomenergisæt. Hvilket barn vil ikke gerne lege med lidt plutonium og... Hold op. Se ikke, jeg skulle have specificeret børnelegetøj. Denne gang bliver anholdt for at overtræde 14 internationale fredstraktater. Hør her, har du prøvet blot at udtrykke dine følelser for dem? Følelser? For eksempel sulten? Nej, far. Søvnig? Nej! Som når man skal på toilettet. Bare snak med dem og gør en indsats for at være positiv.